Undskyld den lille fejl, sådan at fordi vi gik over i afsnit. Men tak, Andreas. Tak for tre. Andreas, giv mig alle dine ressourcer, både jord og... Ja. Skal jeg også give det min skov? Nej, ikke skov. Det er ikke en ressource. Okay, her. Andreas, der er svær. Og svær. Hvad? Jo, men det ligger lige her. Take it. Så giv mig dine ressourcer til gengæld. Her. Det er her. Ikke. Men giv mig ressourcer, så kan jeg bygge et hus. Skynd dig. Ja, okay. Og Mikkel, han bruger en af mine brugere, fordi at hans forældre er for dårne til at købe en bruger til ham. Nå, ja. Så han låner min anden. Og I skal ikke lave kommentarer om, hvorfor jeg har 2 og sådan noget, for det gider jeg ikke til at forklare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, men vi skal tale ordentligt, når vi er på YouTube, du. Men selvfølgelig ikke noget med at slå og hinanden og banden og det hele. Eller, jeg kan også bare sætte PvP fra, så kan I ikke gøre noget ved det. Andreas, vil du gerne hjælpe mig? Jamen tak, det er også det, jeg mener. Med at hjælpe mig. Jeg står bare og bygger et hus her. Så. Hey, you fuck. Don't even think about it. Ja, jamen, så TP'er vi det bare. Ja. Hallo? Er det gået fra? Ja, okay. Mikkel, nej, nu kommer jeg til at gå på dig igen. Det er sådan noget, når det sker. Hey Mikkel, har din ikke kamera? Dammit. Okay. Fordi mine bugger, sådan at hvis du har kamera på, så kan vi lave live cam med dig, men okay. Sådan der. Skynd dig over til vores hus. Eller, det ikke er et hus endnu, men okay. Så bare skynd dig ind i det. Bare skynd dig hen. Ja, hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Okay, bare grav ned, Jon. Og så skynd dig ned i det her hul, Ned i hullet. Der er det også. Okay, Andreas, jeg graver mig hen mod dig. Hej. Ja, det kan vi ikke rigtig nu. Sådan der, nu har jeg sat den bright alle sammen, så måske kan I se noget. Hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Nå, men Andreas. Okay, Andreas, jeg har noget. Jamen, du har det svært. Og vi har en blomst. Ja, Andreas, giv mig alle dine ressourcer. Det kan vi lige så godt nu. Og måske var det en idé, du skulle spise noget med. Ikke dine æbler. Er du klar, Andreas? Du er da så dum. Nej. Vi må redde seng. Kom så. Ja, hvis du kan nå over til øen. Jamen, jeg er lige fanget her, og ingen af os er commanders eller ops endnu. Nej, nu døde jeg også. Andreas, hold dig i live. Okay. Bang! Ha! Ja, jeg lever! Andreas, grav lige op. Jeg op! Ja, tak. Ja, Andreas, move! Tak.
har reddet vores ting. Our items. No, I don't want to die. Det var en af de værste nætter ever. Og I kan ikke TP til mig. Det er ikke fedt. Ingen af jer er op. Kan du kende min ting? Det gør jeg lige ops. Jeg har fundet den nye. Jeg har fundet øen. Har du fundet øen? Er det ikke den her? Nej, det er ikke den. Der er også en ø der. Som gør det selv. Okay, sådan der. Jeg tror, jeg er i live her. Okay. Op. Driller. Det er 2 eller? Nej, nå. Eller sidder du driller? Driller. Nej, bam. Op. Og ja. Hvis I gerne vil være venner med nogen af os på Skype, så hedder Andreas, eller nej, han hedder Driller Derulo. Ja, Drille. Ja, Drille.derulo med en lille. Og Mikkel hedder bare Mikkel Elgaard. Og jeg hedder Svend den døde visevært. Ja, så ved vi det. Okay. Jeg fandt ting. Ja. Klar. Jeg klarer mig. Og Mikkel, du er også blevet oppet. Bare TP jer til mig. Ja. Løb, Mikkel. Andreas, løb. Ja, jeg nakkede en spider. Ja, de er alle sammen efter mig, så du skal ikke være bange. Bare find dine ting. Det er en god sang, Andreas. Den vil jeg sgu da til remix, så sender vi den på YouTube. Ja, Mikkel. Au! Nej, skilser. Ikke rør mig. Nej, du skal ikke tænke på det. Nej, gå væk. Nej. TP. Nej, Andreas, vi har mistet øen nu. Jeg blev fanget ned i et hul sammen med zombie og skeleton. Nej, nu er vi nødt til at finde øen igen. Mikkel, har du... Ja, jeg kan se den. Det er ikke den, det sagde du til mig der. Men bare hold ikke på den der. Vi har fundet. Vi kan godt se den. Mikkel, gå til venstre. Gå lige ud. Ses. Ja, jeg har også fundet den. Kom så, Mikkel. Vi kan gøre det. Hvor Andreas, han er bag ved os. Hej, Andreas. Jeg har lige fundet min skål. Var det ikke sådan, den var? Jeg fandt en skål. YouTube, det skal I ikke lade, at så kommer remix, Minecraft remix. Jeg fandt min skål. Made by Driller mig. Ja, en editor og lidt fra 1212. Og han brugte den til grav i jord for han. Nej, fandt sin skål. Ja, jeg har også fundet huset. Jeg har Eller, fundet noget frisk. jeg ved ikke, om man kan kalde det huset. Og Mikkel, min ting ligger inde i den der jordbunke, så move. Jeg har fundet noget frisk. Noget frisk flash. What's a flash? Er der nogen, der Sådan sagde, what's a flash? med Andreas, de ting, de ligger dernede i hullet der. Hvad for noget? Jeg fandt min skål, selvom jeg ikke havde nogen skål før. Kom i hul. Det er lige her ved huset. Hallo? Oscar Bannen, han... Nej. Hvor mit hul? Det er lige her. Lige der. Eller jeg skal finde min skov. Ikke der. Okay, jamen du tror du. Nej, ja, der lå ikke nogen ting hernede.